vloggen. Det er også starten i dag, så det her det bliver den første og den sidste video, der kommer. Jeg er klar på content. Klokken 10.00 i Gala. Og der er værelsestjek klokken 13. Hej vloggen. Vi starter vloggen her 5:30. Fordi vi lige havde glemt det. Vi er gamle og skal have middagssøvn. Ja. Så i dag der har vi været ude at spille, og det var rigtig godt. Og så har vi været på Volmer Museum, det var lidt også godt. Ja. Det var det. Hvad vil du sige, Markus? Tak for i dag. Det var Vi glæder os til buffet. Der er spisekonkurrence mellem mig og mig. Ja. Så er vi på asiatisk restaurant. Ting Palace hedder det. Nej. Og det er meget hyggeligt, og I kan se alle de andre her. Og folk hygger sig rigtig meget. Nu siger Marbia lige det. Hvad sagde du? Vi er ude at spise på Ting Palace. Og nu ser jeg lige resten af folk.